Hej med dig. Nu er det tid til en godnathistorie. Så hvis du er klar, så læg dig godt til rette. Måske du kan rykke dig lidt rundt, indtil du ligger godt og gør dig klar til en rolig godnathistorie dagen er ved at være slut. Og du er træt og klar til at sove. Og med dit sovedyr, der ligger tæt ind til dig, er du lige ved at falde i søvn. Men hov, hvad er det for en larm? Hvad kan det være? I sætter jer op i sengen og kigger rundt i værelset. Larmen kommer fra en stor kiste. En kiste, der står ude midt på gulvet i dit værelse. Det rumler og larmer henne fra kisten. Sovdyret siger, det lyder som en masse dyr. I hopper ud af sengen og går hen til kisten. Uden på kisten står der med store bogstaver. Min zoologiske have. Sovdyret kigger forundret på kisten. Hvad sker der nede i den kiste? spørger sovedyret. Jeg ved det ikke, siger du. Men det er jo kisten med alle mine dyr. Hele min zoologiske legehave. I åbnede forsigtigt låget på kisten, og larmen blev vildere. Nede i kisten kunne I se, at alle dyrene i zoologisk have stadig var oppe. De løb rundt om sig selv. De var godt nok vilde at se på. Alle dyrene hylede og truttede og brølede og gøede og pippede. Hallo, råbte sovdyret. Kan I være søde og være stille dernede? Vi er nogen, der prøver at sove. Men dyrene nede i zoologisk have blev bare ved med at være vilde. Og de blev ved med at larme. Hvad søren skal vi gøre? spurgte sovedyret. Mmm, det ved jeg sørm ikke, sagde du. Men Måske vi kan finde hjælp. Vi må have fat i kaptajn Nathu. Og i det samme kunne I høre hans flyvemaskine uden for vinduet. Skynd dig at åbne vinduet, sagde sovdyret. Du hoppede op i vinduskammen, og i sidste øjeblik fik du åbnet for dit vindue. Kaptajn Nathu kom flyvende i fuld fart ind gennem det åbne vindue. Hej med sagde han. Hej kaptajn. Du må lige komme ned til os. Vi har brug for din hjælp, sagde sovdyret. Kaptajnen landede oppe i din seng. Hoppede ud af flyveren og kom ned på gulvet til jer. Hvad er der los? spurgte kaptajnen. Ja, det er alle dyrene i min zoologiske have. De er helt oppe og køre, og de kan slet ikke falde til ro. Ja, og så kan vi heller ikke falde til ro, sagde sovdyret. Nej, når dyrene larmer, så kan vi ikke sove. Og det du altså ikke. Både du og sovdyret var meget trætte nu. Det var også langt over din sengetid. Jamen lad os se på det, sagde kaptajn Nathu. Og så kiggede I alle sammen ned i kisten. Og sikke en voldsom larm, der var dernede. Alle dyrene løb rundt om sig selv. Brølede og peb og skrattede og hylede. Jamen hov, nu kunne kaptajnen se, hvad der var galt. Der er jo lys i alle buerne. Man kan jo ikke sove med tændt lys. Det er ikke sundt. Hvorfor skal man har lyset slukket? spurgte sovdyret. Ja, det er fordi, at inde i hovedet bag vores øjne, der bor alle de små celler, der enten holder dig vågen eller får dig til at sove. Hvis lyset er tændt, jamen så er de vågne celler klar til at tage fat og arbejde og gøre alt det, som vågne celler gør. Og hvis lyset er slukket, ja, så kan de ikke se noget, og så lægger de sig til at sove. Du smilte og tænkte, at ja, det var da en meget god forklaring. Sovedyret så lidt betænksom ud, men sagde så: Jamen, hvordan får vi slukket lyset ned i zoologisk have? Vi må tage buerne et ad gangen, sagde kaptajnen. Vi går efter den, som larmer mest. Og så lyttede I alle sammen godt efter. Og midt i alt, hylen og brølen, kunne de høre nogle rigtig høje trut. Det er elefanterne, der trutter højst, sagde sovedyret. Ja, det er det, sagde du. Jamen, så lad os hoppe ned og få slukket lyset i elefanthuset. Og så hoppede I alle tre ned i kisten. Da I kom ned i kisten, var det fuldstændig som at være i en stor zoologisk have. Vi går efter lyden, sagde kaptajnen. Ja, lad os det, sagde du. Efter et lille stykke tid kom I til Elefanthuset. Inde i Elefanthuset kunne I se, at der var stor halløj. Elefanterne kunne slet ikke finde ro. De løb rundt og truttede og trampede. Der er godt nok også godt med lys derinde, sagde kaptajnen. Hvor sidder kontakten, mund? I ledte rundt i elefanthuset. Og pludselig fandt sovedyret den store kontakt. Jeg tror den er her, sagde sovedyret. Jamen, så sluk den, sagde du. Jamen, den er alt for stor, sagde sovdyret. Og så måtte I alle tre hive i den store kontakt til lyset i elefanthuset. Klik, og så blev det mørkt. alle elefanterne holdt op med at trampe rundt. De faldt til ro og gik hen til deres store elefantsenge. Og med et sidste lille bitte trut, Brug. så var der stille. Og så faldt elefanterne i søvn. Men der var stadig larm i zoologisk have. Hvem larmer mest nu, sagde kaptajnen. I lyttede og lyttede og kunne høre store brøl og masser af hyl og pip. Det må være løverne. De brøler godt nok højt. Ja, lad os gå hen til løverne, sagde du. I fandt hurtig vej hen til løveburet. Og derinde var der løver og løvinder. Og de hoppede alle rundt, som om noget var efter dem. de brølede rigtig vilde løvebrøl. Og også i løveburet var alt lyset tændt. Men hvor slukker vi lyset, sagde du. Ja, jeg tør altså ikke gå derind, sagde sovdyret. Kaptajnen kiggede rundt i løveburet. Der, sagde han. Der er kontakten. Hende på væggen bag ved deres store sovesofa. Vi må liste os derind, sagde han. Sovedyret var ved at besvime af skræk, da I gik ind i løveburet. I krøb stille langs med gulvet, hen langs med væggen og hen bag den store sovesofa, hvor I kunne se kontakten. Jeg slukker, sagde du. For du var virkelig modig. Du rejste dig og slukkede kontakten. Klik. Løverne stoppede med det samme med at brøle. Åh, oh, man kunne høre de gabte. I sad stille bag deres sovesofa og kunne høre, at de alle sammen kom nærmere og lagde sig til ro i den. Hvad nu? sagde sovdyret. Ja, vi må liste os ud igen, sagde kaptajnen. Og så listede I så stille og roligt, som I kunne. Ud af løveburet. Puh, det var lige godt for spændende, sagde sovdyret. Ja, jeg er altså også godt nok træt nu, sagde du. Men der var stadig larm i zoologisk have. Vi bliver nødt til at dele os op, hvis vi skal nå det hele inden det bliver morgen. Og så blev vi enige om at gå hver til sit for at finde kontakter i alle buerne, der kunne slukke lysene hos dyrene. Langsomt kunne man høre rundt omkring fra de forskellige buer, hvor lysene nu blev slukket, at dyrene faldt til ro. Girafferne blev helt trætte og faldt i søvn. Zebraerne gik ud som et lys, da deres slukkede. Kamelerne lagde sig, da de fik slukket deres lys. alle aberne, havde været meget larmende. Men da sovdyret havde fundet kontakten i abegrotten og slukket for lyset, ja, så faldt alle aberne til ro. En efter en. Stille og roligt. Nu var der næsten helt roligt i zoologisk have. I mødtes ved udgangen. Ja, så kan vi vist godt tage hjem, sagde sovdyret. Men ligesom I skulle til at forlade zoologisk have, hørte I et ulvehyl. Sovdyret for sammen og sprang op og holdt dig om halsen. Hvad var det? gispede sovdyret. Det? Ja, det var vist et ulvehyl, sagde kaptajnen. og du nikkede og sagde, det var helt sikkert et ulvehyl. Vi må finde ud af, hvor ulven er, så vi kan få den i seng, som den sidste, sagde kaptajnen. Og så gik I rundt i haven og lyttede efter hylet. Arr! der var den igen, sagde sovdyret, der vist nok var lidt bange. Ja, det kom det sagde du. Og så kiggede jeg over på en høj, og jeg gik nærmere lyden. Au Hørte I igen. Den er lige det hårde, sagde sovdyret. Og sovdyret pegede på en stor ulv, der stod på toppen af en lille bakke og hylede i måneskinnet med strakt hals mod månen. Halløj der, sagde kaptajnen. Men ulven hylede bare videre. Du var nok den modigste, så du gik frem og sagde, Undskyld, men vi kunne vel ikke få dig til at stoppe med hyle. Vi er nogle stykker, der ikke kan falde i søvn. Ulven stoppede op og kiggede ned på dig og ned på sovedyret og ned på kaptajnen. Hmm, sagde den. Jamen, ulve hyler om natten. Og hvis ikke jeg hyler, så er jeg jo ikke en ordentlig ulve. I stod lidt og tænkte alle sammen. Jeg, jeg kan altså godt se, du er en ulv, selvom du ikke hyler, sagde sovdyret. Ja, jeg, jeg må også indrømme, at øh, du ligner altså godt nok en ulve. Jeg tager ikke fejl. Ja, vi synes altså, du er en flot ulve, sagde du. Også selvom du ikke hyler. Synes I det? sagde Ulven. Jeg er faktisk lidt træt af at skulle være oppe hver nat. Ulven kom hen til jer. Så kunne jeg måske få mig en lille lure. Ja, det lyder som en god idé, sagde du. Ulven blev glad for, at I kunne kende den uden at den hylede, og nu gik den hen til sit bur og lagde sig til at sove. Nu var der helt stille i Zoologisk have. Det eneste, man nu kunne høre, var en svag summe af en masse dyr, der snorkede. Nu er jeg også træt, sagde du. Og mig med, sagde sovdyret. Jamen så lad os komme op af denne her kiste, så I kan komme i seng. Og så hoppede I op på gulvet lukkede kisten og hoppede op i sengen. Kaptajn Nathu gik ombord i sin flyver og sagde, Jeg må videre. Vi ses. Sov godt. Godnat, kære sovdyr, sagde kaptajnen. Og godnat med dig. Han kiggede på dig. Og blinkede, og så tog I alle en dyb værtrækning, og mens kaptajnen fløj ud af vinduet, så faldt I i en dyb, dyb søvn. Godnat, og sov godt.